vi har... Ja, vi har så valgt at lave vores eget firma, der hedder Telebrøn. Som så er i forhold til mobiltelefoner og telefoni. Og så lidt ekstra tid det her. Ideen for selv vores butik er, at vi vil være en alternativ og billig, billig telebutik som muligt, som I kan få fat i 24/7, som er, at vi har en god support, og det skal ikke bare være sovende. Men se, lige pludselig på et eller andet tidspunkt, der sammen lidt der. Alle har vel fået et eller andet op kl. 3, men det var sådan, fuck, jeg kan ikke få fat i supporten. Vores strategiske beslutning er, at vi skal have butikker over 30 kvadratmeter, hvordan ingen kan lide at gå rundt i en lille forretning, hvor der bare ikke er noget plads, som bare føler sådan en klaustrofobisk følelse, at bare flyer rundt og der vælte alle i butikken. Og det skal være en ordentlig indretning, så man netop ikke bare falder over det hele. Vi skal have en god support. Efter 5 år, som vi startede butikken, og tænkte om, at vi skal til at butikken i det der store by, altså vi snart har startet der, Lasse, Kolding og sådan noget, og efter det måske går over i Odense, Aarhus, Aalborg, København også. Ja, vi kan jo stille og roligt op, men altså startet lidt småt. Alle vores butikker skal sælge tingene altid up to date med både headsets, mobiler, tablets og alt tilbehør til med forskellige etuier, tasker og ja, små høretelefoner. Butikker for butikken. Man sælger altid med et smil, og er altid mødekommende og glad over lige meget hvem den person der kommer ind i butikken er. Man har altid, inden butikken er altid, man har forfatninger til kunderne, hvis de står og venter på et kaffe, te og bare en lille beholder med noget forskelligt vand. Man melder aldrig mere end 5 minutter for at få betjening. Og når man skal igennem vores support, der har vi både med, at man kan skrive på en sms med e-mail og at man kan ringe derind. Og det tager aldrig mere end 5 minutter for at komme igennem e-mail. I vores butik der er vi store brede gange med stort åbent lys og gerne store åbne vinduer, så man kan se ind. Men som der skal ikke være nogen i noget kælder eller noget, så skal altid være ude i åbent lys. Alle vores medarbejdere skal tage deres IT-kursus eller bare have en stor bred viden inden for IT, så det altid kan have et argument for, hvorfor de skal vælge præcis den vare. Så vores SWOT-analyse. Vores stærke sider, det er, at vi har god support, og vi har rummelige butikker. Altså, butikker de er store, og så vi ikke vælger ting, som Simon siger. Så hvis vi lige vender, så står det pludselig mobil i nakken på en. Og weakness og svagheden, det er, at vi er nye i branchen. Så vi skal lige finde plads, og vi skal lige finde ud af, hvad vi egentlig er, og hvem vi er, og det hele. Og så... vores muligheder, jamen vi har muligheden for at lukke nye kunder til med vores service. Det er ikke alle service, som der er, eller alle telekæder, som har lige så god service som os. Og konkurrenter, det er de nuværende tilforretninger, som vi har her i Fredericia, som TDC og TD og alle dem der. Så dem skal vi lige have slået af, og det kommer også til at ske. Ja. Og så vores produkter, jamen dem har vi lined op herovre på til siden her. Først så har vi gerne være up to date, så vi sælger gerne de nye produkter. Dog har vi ikke lige fået den nye Note 3 med her, men vi har den nye iPhone her og en Note 2. Rigtig gode inden for det nye, og de sælger ret godt. Så har vi også en tablet, og der kan man købe de tweet ved siden af, som beskytter rimelig godt, så I kan se, at den er ikke sådan fundet lige så. Det der foran her, fordi I kan se bobben, det er plads der er foran. Og det kommer til at holde. Så vil vi også være inde for at sælge nogle høretelefoner. Der har vi også nogle forskellige mærker. Vi har Beats, og så har vi noget, der hedder Jabra. Jabra, det er noget nyt noget, de kan komme med noget over fra København af, noget dansk design. Og det synes vi, det kunne være fedt at prøve at få i gang her. Så er der også noget nyt i butikken, at vi er begyndt at sælge kameraer derinde. Det
det skulle prøve sig. Vi tænkte, Samsung, de kom ud med nogle faktisk med rigtig fede kameraer. Så vi har et her, vi prøver det først. Og der kan man også få en taske med til her. Super lækker. Plads til det hele. Lommen siden til ekstra batterier det hele. Så ja, det er nogle af de produkter, vi har i butikken. Ja, nu må jeg gerne klare det.